så 5 rejer på en gang. De holdt til lige her. Det var klart. Kan du ikke se det meget sammen? Der er rigtig meget. Nej. Det er herovre. Prøv at kigge, så får jeg ikke. Jeg fangede en. Den er stor. Den er stor. Det er konge. Har jeg fanget en? Det er konge. Nu har vi King og Kong. Hey, nu har vi King og Kong, Søren. Det er altid os. Har jeg fanget den allerstørste? Ja, I er super gode rejefangere. Ja, vi kan godt kende forskel. Det der, det er konge. Ikke rigtigt? Den er størst. Det er King. De er jo lige der. Men man skal jo gerne lige sådan lægge sig lidt på lur, ikke? Og så snige sig op bag på dem. Det lille fisk, han er rejer. Og 2. Kan I lige kigge herop og sige hej? Hej. Det er også der er mange rejer. Også dig, Victor. Hej, der er mange rejer. Jeg tror måske, jeg har fanget en. Jeg tror, jeg har fanget en til. Nej, jeg har fanget 2 på en gang. Hvor er den? Det er den der. Og nej, hvis der nu er der 2 kanter. Kan du se? Det er King og Kong. Og det der, det er... Lille og Dille. Ja. Hallo far, jeg har fanget 2 på en gang. Det var fantastisk. Det er fordi, jeg heller ikke er lige. Hvor er jeg heldig, far. Jeg fangede 2 på en gang. Kom nu ikke. Jeg var bare rigtig hurtig. Hey, Victor, jeg fanger ikke. Godt. Victor, prøv lige at se den. Den er større end din. Du er den der. Du er den der. Lidt kær, stor. Men der er fanget ikke. Det er bare handler for. Victor, de ligger sådan. Og i dag skal vi høre om Victor Krabs. Han fangede. Vi fangede krabs og højst 8. Og vi var der kun i 5 et eller andet minutter. Ja. Så jeg har været der en time, så ville jeg fange 25 kilo. Så fangede man alle alligevel. Så jeg kan ikke se en eneste krab nogen steder. Det var så koldt. Kuldegøsen der. Gør man næsten alle. Det er ikke godt ikke. Verdens varmeste hus. Det er ikke... Det er sådan en... Bare fint. Der er Twix. Twixies. Okay, det gør man ikke.
det, der er lidt forbi. Ja. Farvel! Hvad er det nu, det hedder? Karamel. Karamel. Vedbæk. Karamel. Hvad hedder det her? Rosalina. Rosalina. Nej, det skulle være mus.